Mark, du røg ud i den sidste hånd inden anden pause. Er du skuffet over din egen præstation? Jeg ved ikke helt, om man kan kalde det skuffet. Der var måske nogle enkelte ting, jeg kunne have gjort anderledes. Hvad kunne du have gjort anderledes? I opstartsfasen var jeg en smule defensiv, hvilket afspejlede sig i de næste to løbelser også. Jeg sad lidt for tight og skulle egentlig have øget mit aggressionsniveau meget mere. Har du snakket med Christian om det? Mig og Christian tog en lille snak, efter jeg røgte ud, og egentlig så var vi tilfreds med mit spil, men han gav mig ret i, at hvor mit aggressionsspil det slet ikke, det var ikke højt nok. Og da jeg blev low stack, så skulle jeg have øget det endnu mere, og det fik jeg aldrig fyldt op på. Mange tak.